køre en hel tur mere rundt på indersigt, så kommer jeg tilbage i samme punkt, og en tur mere, og en tur mere. Jeg kan ikke vide, hvad for en af dem det er. Så her står en ligning, der så siger, hvad skal argumentet sætte opfylde for det tilfredsstille det her. Det vil sige, at argumentet er sæt. Argumentet er sæt, så skal jeg dividere med 8, så det vil sige, det er pi divideret med 8, så er det 32. Dernede, og så dividerer vi også den anden med 8, plus p gange 2 pi 8. Kan man lige tælle mig at viske og sige, det er samme som pi fjerdedel, ikke? Hvor p kan være et hvilket som helst helt tal. Så står alle løsningerne der. Men vi må lige tjekke, hvor mange forskellige er der egentlig? Ja, hvor mange forskellige argumenter er der? Altså, de skal alle sammen have den længde her. Hvor mange forskellige argumenter er der her? Ja, hvis vi først siger, at p den er 0, så har vi et argument her. Så siger vi, nu er p 1, får vi et nyt argument, p2, nyt argument, p3, nyt argument, hvornår kommer vi en hel tur rundt? Det gør vi jo, når p den er 8. Fordi når p den er 8, så står der jo 8 gange pi. 4, det er det samme som 2 pi. Og det vil sige, at det var det samme argument, som der p var 0. Så får vi ikke en ny løsning. Så der er 8 rødder. Så der er 8 rødder. Og hvordan ligger de? Ja, det kan vi også sige nu. For de ligger på en cirkel med radius 2 i en 16, det er det lille tal. Og så ligger de jo jævnt fordelt rundt den første vinkel her. Den er i pi delt med 32, det er måske her, ikke? Det er pi delt med 32. Og så ligger de jo spredt rundt, så der er præcis 8. Så er vi tilbage her igen. Så kører vi bare en tur mere. Så der er 8 forskellige rødder. Hvis så vi siger, jamen jeg vil egentlig gerne have alle de her rødder på sædvanlig form, rektangulær form, jamen så er det bare et spørgsmål om at sætte ind. Hvordan ser den første rød ud? Den kan kaldes Z0. Ja, den hedder jo så, længden af den er 2 i en 16/20 ganget med cosinus til den første vinkel, pi delt med 32, plus i gange sinus til og hvis det så havde været nogle pæne vinkler, altså jeg siger, det var pi kvarte her eller et eller andet, så kunne vi også have skrevet om til noget med nogle kvarte. Er det Z0, du har skrevet? Det er Z0, fordi det er der, hvor jeg har sat p til at være 0, ikke? Og så kan jeg sætte, hvad er så Z1, og så er der 2 i en 16/20, og så kan vi skrive cosinus til pi delt med 32, plus, så skal vi så sætte p til at være 1, plus pi kvarte, plus i sinus til pi delt med 32, plus pi kvarte. Og så bliver vi ved. Det er en ny løsning, giver et helt nyt komplekst tal. Det giver det, der ligger næste gang her. Og så får vi 1. Og så når vi så når tilbage, når vi simpelthen lægger 2 pi til den vinkel herinde, altså vi kommer op på pi og 8, jamen så kommer vi tilbage til den første her. Det er ligegyldigt at lægge 2 pi til. Og så rammer vi oven i den. Og så er der altså ikke mere end 8 rødder. Det er kun alle 8 komplekse rødder, der er til. Det hjælper ikke noget at lægge 2 pi mere, så kommer vi bare tilbage til noget, vi allerede har. Ja. Det vil sige, når vi finder rødder i polar